Og her gør det selvfølgelig ingen som helst forskel for den utryghed, om de reformer bliver gennemført af Margrethe Vestager eller Lars Løkke Rasmussen. Ikke? Det tror jeg da ikke, det gør. Alright, det bliver det sidste ord. Ja, nej, nej. Men det bliver nødt til bare at holde fast i. Nej, det bliver det sidste ord i denne runde. Forløb, tak.